Så kører vi Pedersens haveprogram. Foråret. Hvad siger vi? Foråret 24. Jamen prøv at se her. Skal vel. Jo. Så kan du lige få lov til at filme. Gå lidt rundt. Snak lidt. Filme de nye ting, der er sket. Ja. Jamen, det er skurdag. Alt muligt lort, der egentlig bare burde smides ud, men det ved jeg ikke, om vi alle sammen er enige i. Finder ud af. Det er sådan noget her, når man kigger på det her om nogle år, så kigger jeg på mig selv, så tænker jeg, hvad fanden er det, jeg ligner? Sådan, hvad fanden er det, jeg har på, vil jeg sige til mig selv. Jeg kan allerede se det i fremtiden. Mm. Men selvkærlighed, det kommer før alt andet. Og velkommen til foråret 24, hvor at Pedersen er i fuld gang. Og hvad med dig selv? Hvis man nu ser det her... Hvad? Og FBS. Vi kører Fatboy Sommer. Det var her foråret, hvor det startede. Det startede også lidt i vinter, men som man kan se, så har jeg taget en lille smule på. Og hvis jeg på det her tidspunkt, jeg ser det her om nogle år, har taget endnu mere på, så jeg er stolt af dig. Pedersen, han har også taget på. Han har spist hele vinteren nede på, hvad er det nu, det hedder dernede nede på politistationen dernede. Street food. Han har spist... Jeg har ikke været nede i Så vi er i fuld gang. Der mangler meget på den her. Der benævner jeg jo også det nye græs, efter jeg glemte at slå græsset 2 uger. Så ødelagde det alt græsset. Og vi må bruge nogle timer på at starte igen. Sådan er det. Skal se, hvordan det går. Kan du lige vise? Er det herovre? Det går sgu da meget godt. Se. Små venner der. Jeg er ude og finde... Ordentlige jordbær. Jeg prøver at kigge her.